Hej med jer, og velkommen til denne korte videoanmeldelse af BSN Amino X. Amino X er et aminosyre, nærmere betegnet BCAA plus det løse. Det er ikke et komplet aminosyreprofil, som man ser fra nogle af de andre produkter, der hedder noget med amino. Men der er fokus på BCAA her, og så lidt andre ting også. En af de ting, som virkelig adskiller BSN Amino X, er, at der er kulsyre i, og kulsyren skal altså fremme optagelsen af aminosyrene i kroppen, og det gør det helt sikkert også. Der er tale om to størrelser. Der er 30 serveringer, og der er 70 serveringer. De to størrelser her er dem, det få siger, det er selvfølgelig i et væld af varianter med rigtig gode smage. Når man nu bruger Amino X, så er der tale om et produkt, der både er uden sukker, det er lavt i kalorier, og det er også højt i proteiner, i og med selvfølgelig, de indeholder de her aminosyre, der skal til. Ideen med at tage aminosyrene her er selvfølgelig under selve træningen som det primære. Det er, at man giver kroppen de byggesten, der skal til, mens man er i gang med at træne, som rent faktisk gør, at man starter restitutionsprocessen allerede fra det sekund, du begynder at løfte de første vægte. Det vil sige, at normal proces er at drikke en lille smule inden, går og drikke det meste af det under, og så drikke den lille sidste smule, der er tilbage efter træningen. Så er man sådan set dækket ind under den mest vigtigste periode at bruge det på. Det kan også bruges på andre tidspunkter af dagen, men det er altså under selve træningen, der er den vigtigste. Man tager en servering, det er en scoop, det er 14,5 gram, og blander op med 200-300 ml væske. Altså i det tilfælde her plejer vi at sige, at koldt vand er det bedste. Det kan man selvfølgelig selv vurdere, om det skal være mere eller mindre vand, for at gøre smagen stærkere eller mildere. Vi har brugt Amino X igennem en længere periode. Det er jo ikke ligefrem et nyt produkt som sådan, men det er rent faktisk en af de mest bestsælgende, vi har inden for netop den kategori, og det er der altså en årsag til. Det er ikke kun på grund af smagen, det er helt sikkert også effekten, man føler af det her produkt. Lidt ligesom alle andre aminosyreprodukter, det er ikke noget, man kan mærke som sådan under selve træningen nødvendigvis. Ikke ligesom et pre-workout, der indeholder stimulanser, men din krop kan godt mærke forskel. Og det, der er det her kulsyre i, gør altså, at det fremmer optagelsen i blodstrømmen, og det er selvfølgelig en vigtig detalje. Så hvis du står og mangler et nyt aminosyreprodukt, som har fokus på BCAA og gerne vil prøve noget, der tænker lidt ud af boksen, så kunne det være Amino X fra BSN.